1, 2, 3, nu. Hvis du gør en pige glad, så sig det med mad. Ja, det lyder godt. Så går han ud i sådan med at sige grød. Nice. Ja. Det er spændende. Hej Ketil. Hvad sker der her? Hvad fanden sker Okay, der? Hej Ketil. Hvad fanden? Du er med i Sig det med mad. Kender du Tina Tusindbæk? Er du forelsket i Tina? Ej, det er fandme Hvad? løgn. Er det dig, der mødte hende inde på det ven? Er det det? Hvad sker der her? Kom, nu skal du se. Nej. Nej, desværre. Der er ikke nogen af jer, der har det desværre. Sorry. Jeg tror, at drengene dernede, de har... Okay, hey, Ebbe, vi skal lige i gang nu. Ja, vi skal lige måske med Så... Rasmus, væk! Nu. Ja, vi er så ved at nærme os Tina Tusindbæks bopæl. Og Jeg skal spørge, om jeg er nervøs. Nu. Hej. Hvem er du? Det er mig fra Dick og Ben. er det rigtigt? Ja. Vi fik ham med i filmen. Ej. Hvad jeg savner dig. Hvad jeg savner. Nu skal vi hen og have frikadeller. Ja, det Og vildøj. Ja. Det har vi gjort, fordi at... Ej, jeg skal lige have over mig.